shake. Det er Arne Lappas. Resident. Skjult og slagen. Skal I sige nogen? Hej Blåbær! Det er Didier Blåbær. Vi har MC Arne. Bedre kendt som Onde Arne. Hold nu fast. Sådan. Det går stærkt. Ja! Fik I det med? Hva? Dobbeltside. Op og ned. Her blev vi. Der er romantik i luften. Amor. Fuck it. Skjul og halam, det har jeg sagt til nogen.